Hej alle sammen. I dag er det søndag, og vi er på vej til min kusines kærestes fødselsdag. Og bagefter der skal jeg til Nyborg, er planen. Så lad os komme afsted. Og lærer mig til at spørgsmål lige. Så min mor lige at købe nogle blomster. Hold kæft, hvor jeg er træt, mand. Jeg har sovet så fucking dårligt, jeg har. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker, mand. Jeg har bare været her, det fucker mig helt rundt, mand. Jeg glæder mig til at sove klokken 11 cirka. Og så tror jeg, faldt i søvn klokken 2:30. Tre stykker. Ja, og så stod jeg op her klokken 9. 9:30. Jeg var så smadret, mand. Jeg tænkte bare, at jeg er nødt til at gå op, så jeg er bare nødt til at gå i bad eller et eller andet. Kæft, hvor det nederen det være her bare alt lige nu for tiden. Fucking deprimerende. Men vi skal heldigvis til Nyborg, så det kan være, det opmunter en lidt. Ja. Og nu skal vi til fødselsdag her, når vi lige har fået købt en blomst. Vi ses lige om en time eller to igen. Så er vi tilbage. Det regner helt vildt, så jeg vil lige gemme jer væk, så I ikke bliver våde. Det regner helt sindssygt. Jeg vil ikke risikere min kamera her. Det går helt i smadret. Det kan godt tåle noget vand, har jeg fundet ud af, men jeg vil sgu ikke risikere det. Så lige nu der står jeg lige inde på en Circle K, hedder det, og venter på et lift af min gode ven. Så ja, ham venter vi lige på. Så skal jeg lige hurtigt, jeg er nødt til hurtigt at smutte op til Mathias, så dem at få redigeret vloggen til i dag, for det har jeg ikke fået noget gjort endnu. Vi skal være op om halvanden time. Så det når nok ikke at komme op til tiden i dag, men det må så være det. Nu har jeg ligesom ikke kunne sove i nat. Jeg kunne faktisk bare sætte mig til at redigere i nat, da jeg ikke kunne sove. Men yes, vi venter på liften. Så han skulle komme, men vi har kammerat. Lad os komme derop og få redigeret den video, mand. Hold kæft, noget bedre. Noget sulaima værd, mand. Noget bedre. Et i tørvejr. Så har vi fået redigeret. Smidt det op. Den er op nu. Den kommer lige en time senere op i dag, end den plejer. Eller plejer. Hvor jeg prøver at ramme. Men det gør ikke noget. Nu er den op, så nu skal jeg til Nyborg. Og regner det nu? Det regner ikke. Vi ses lige om lidt igen. Rystet Mountain Dew og en lidt for hård Snickers. Perfekt frokost. Nubbi. Så skal jeg sætte Emas bundens en Mountain Dew. Og så skal vi bare frem. Vi ses der om et kvarter. Så er vi i Nyborg. Nu skal jeg bare op til dammen. Ja, skaff. Yes. Hack this. Står jeg lige og venter på de andre. Jeg skal ned i Netto og købe
jeg har fået dem ned i Netto, fordi jeg gerne vil have cola. Så er der Cool Cola og Yum, eller nej, det er ikke Yum Yum, en billig nudler. For de skal bare knuse sig ned i skidesækken. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Klokken er bank. Hej hej.